pissehamrende uheld. Malte er alt af Grønfeldt. Ja, Roskilde Festival med biler herude. Begynder fejl af en, der ikke begynder. Det kunne man have undgået. Hej og velkommen til Rundt om Biler, som i den her weekend er taget til Nürburgring, hvor der køres 24 timers løbet. Her er vi blevet inviteret ned af den danske racerkører Henrik Bolderslev, som kører med i løbet. Han vil fortælle os alle sammen, hvordan det er at være racerkører på et 24 timers løb, som det vi er til her. Jeg har aldrig nogensinde været her på Nürburgring før. Jeg har kørt her utrolig meget hjemme på min PlayStation. Jeg har set vanvittigt mange videoer herfra, så i den her video der kommer vi også til sådan at snakke om førstegangsoplevelsen hernede. Og så synes jeg altså, det er interessant, at Nürburgring 24 timers løbet ikke er mere kendt for danskerne, fordi så langt er der altså ikke herned. Og danskerne vælter jo ellers ned til 24 timers løbet på Le Mans. Så jeg har også tænkt mig at undersøge, jamen hvorfor er det ikke flere danskere hernede? Jeg tror ikke, vi har mødt en eneste dansker, som er her som publikum. Det er kun få kører og lidt mekanikere og sådan noget. Så i den her video, der skal vi altså til 24 timers løbet på Nürburgring. Så er det blevet fredag, og i dag der er der kvalifikation for de biler, der skal køre 24 timers løb. Men hele dagen der er altså et spændende program med masser af interessante biler. Lige nu der er det sådan noget oldtimer racerbiler, der kører derude. Det er så fantastisk at se alle de her gamle racer at køre. De lyder meget bedre end de nye, og nogle af dem er simpelthen så dyre, man tænker, hvordan tør I overhovedet køre race i de her biler, men det er helt fantastisk. Og så har vi fundet vores racerkører, som vi har fået lov til at følge her i den her weekend. Henrik Bolderslev. Yes. Hvad er det, du har gang i hernede på Nürburgring? Jamen, det er jo noget værd projekt jo, men jeg kører med her i 24 timers løb, ja. Som er femte gang, jeg skal køre med i dag. Ja. Og når jeg ikke sælger biler i Viborg, så kører jeg lidt med i den serie, der hedder VLN eller NLS, ja. Som jo er en langdistance serie, som alene kører her på Nürburgring Nordsløjf. Ja. Og det kører du i en Cayman GT4 Club Sport? Det gør jeg nemlig nok, ja. Men en lidt særlig en? Ja. Jeg kører med i et team, der hedder 4 Motors. Og det er Bio Concept Car. Det er simpelthen et team, som hylder bæredygtigheden, ja. I motorsport. Og hvor vi er sådan kører en udviklingsstudie for det, der fremtidens privatbilisme skal ud og køre med. Nemlig, så altså, det er faktisk sådan lidt et bæredygtigt test-team. Ja. Ja, det er det. Thomas von Løvis, der har teamet, han har arbejdet med det her siden sidst i 90'erne. Så han har altså arbejdet med bæredygtighed fra før ordet, det blev opfundet. Ja, okay. Så, det er imponerende nok. Ja. Nu står du her som racerkører. Ja. Du skal udkøre 24 timers løb. Ja. Hvad gør man for at forberede sig? Jamen altså, først og fremmest, så skal man jo sørge for, at julen op til lige at få sovet lidt, og ikke være møghamrende forkølet, som jeg har været i julen op til. Men fred være nu med det, det løser sig nok. Ja. Jamen så skal man jo være i god form allerførst, fordi jo bedre form du er i, jo færre fejl laver du, når du bliver presset, så det er ret afgørende. Okay. Og jamen ellers, så er det med at holde hovedet koldt 24 timer, det er bare lang tid. Det er lang tid, ja. Virkelig lang tid. Ja. Så hvad glæder du dig mest til? Jeg glæder mig mest til at køre ind i natten, og for første gang siden 2019. At der er 200.000 fans hernede med fyrværkeri og Paris og jul og alt muligt. Ja, det er helt fuldstændig fantastisk. Der er bare gang i den hernede. Altså, jeg har lyst til at sige, at det er Roskilde Festival, bare med biler. Ja, det er Roskilde eller Smukfest tilsat racerbiler. Nemlig, og ja. Det er jo egentlig ikke så ringe. Nej, det er okay. Henrik, vi snakkes ved, når vi kommer lidt tættere på racet. Og også i løbet af racet skal vi følge dig. Også det. Så må vi se, om det er glædes tårer, eller om det er frustration, vi bliver mødt med. Jamen prøv, det er femte gang, som sagt, jeg skal køre det her. Og de klasser, jeg har kørt i, der blev jeg nummer 4 første gang. Og så har jeg 3 anden pladser i streg. Ja. Det kunne altså være sjovt at prøve at få en klasse sejr. Men der skal noget held til, kan jeg godt se i år. Men for at det skal kan lykkes. Der foregår utrolig mange ting hernede omkring 24 timers løbet. Der er blandt 24 timers klassisk løb, som vi har set. Der er World Touring Car Championship, de har en afdeling her. Og så er der alle mulige andre forskellige. For eksempel så fejrer BMW deres 50 års jubilæum for M i stor stil med et M Race of Legends i dag. Og de har generelt sat en masse stande op rundt omkring, hvor at man kan se en masse M-biler, både nye og gamle. Og sådan er det med de fleste store tyske mærker hernede. Jamen de har en stand, hvor man kan se alt deres vildeste stabilshow. Gadebil. Ja, det er en gadebil, det der. Det er vildt. Så Hamilton Formel 1-bil fra sidste år.
Inden vi skal videre med videoen ned fra Nürburgring, så skal vi lige snakke om dagens videosponsor, som er Continental Dæk, som lige nu kører en kampagne, der hedder Share the Road. Og i den her kampagne, der vil de altså prøve at få os bilister til at tage endnu mere hensyn til cyklisterne og omvendt, når vi kører. Fordi så kommer vi altså alle sammen lidt bedre og lidt sikrere hjem til vores familie og venner igen. Så husk nu at Share the Road derude, når I kører ud i sommerlandet. Så er det altså tid til 24 timers løbet her i eftermiddag. Okay Henrik, ja. Så står vi herinde i pitbox nummer 5. Det gør vi nemlig. Det er din racebil, den ja. Du kører i. Eller i hvert fald den, jeg kører i. Den, du kører i, yes. Skal vi ikke snakke lidt om de ting, der gør den her lidt anderledes i forhold til de andre? Jo, altså for det første så kører vi jo med de her biofiberdele, og det er altså ikke fordi bilen den, at den skulle have været til maler og noget. Det står ulakeret, og det er netop for at vise det. Det er frontklap, forskærm, frontspoileren, det er bagklappen, og det er den bagerste kofanger også. Og det er i stedet for almindelig kulfiber? Det er i stedet for almindelig kulfiber, ja. Det er jo lavet af biofiberdele, som CO2-mæssigt er det jo, det er for det første biologisk nedbrydeligt. Ja. Og punkt to, så er det jo markant mindre CO2-krævende at producere. Ja. Så i tanken, der kører vi jo på det, der hedder E20, ja. Som er med 20% bioethanol. Faktisk lidt mere end 20% bioethanol. Det reducerer CO2-udslippet med op til 30%. Hold da op. Og fjerner en stor del skadelige partikler. Ja. Bremserne de er udviklet sammen med Pagit, og der har man lavet nogle langt mere miljørigtige bremseklodser. I motor, i gearkasse, der kører vi med genraffinerede olier. Okay. Det vil sige, at det er rent faktisk, kan du sige, det er spildolie, ja. der er genraffineret og, ja. Og kører med, hvor vi kører med det igen. Ja. Fælgerne, ja nu er de her ikke lige nu, det er nemlig ikke dem der, det er andre. Det er en CO2, en alufælg, der er produceret CO2-neutral. Ja. Og så er vi faktisk nu i gang med at udvikle et dæk sammen med Michelin, som kan holde 4 timer. Og det vil sige, her er udkant, det kan ikke holde 4 timer. Altså lige nu, der kan dæk maksimalt holde 2 timer. Den her bil, er den fuldt ud lige så konkurrencedygtig som de andre Caymans med de her dele? Eller ja, det er den. Altså vi er svært ved at sammenligne fuldstændig en til en. Okay. Fordi vi kører efter et lille smule anderledes relevant. Ja. Det er jo sjovt her i Tyskland, hvor man ellers går rigtig meget op i miljø. Ja. Så må vi kun have 10, vi må have 10 liter mindre brændstof med end de øvrige Caymans. Som vi ellers kan sammenlignes med. Det gør altså, vi kører en omgang mindre per pitstop. Det her, det er udvikling. Det er jo det, vi kommer til at se i gadebiler ude på vejen om 2-3-5 år. Det er jo mega fedt at få lov til at se og være en del af for dig. Absolut. Ja. Absolut. Jamen Henrik, vi glæder os til at følge dig i race her om 4 timer. Jeg glæder mig til, at vi skal i gang. Du må kunne mærke det snart. Jamen, vi skal i gang nu. Det er ventetid. Nu skal vi i gang. Velkommen til Ryttergården her på Nürburgring, hvor jeg på den ene side har samlet Jesper Dahlberg fra Rundt om Biler og Tom von Løvis, som er grundlægger af Ford Motors. Og det er jo tysk team det her, men Tom han er faktisk halv englænder. Og jeg tænker, vi gør det her på engelsk, fordi der er jo også ikke ret mange danskere, der er vanvittigt gode til tysk. Inklusiv mig. Inklusiv Jesper i øvrigt. Så Jesper, he's all yours. Yes, okay. Can you tell us something about who you are and why you are doing this Ford Motors thing? My name is Tom von Lewis, and I'm in motorsport since 50 years as an active driver. Every technology we present in our cars, are therefore to reduce CO2, carbon oxide. Yeah? We run with a new petrol made from 40% biological waste. Okay, yeah. And this petrol reduces CO2 about not quite 30%, but SOOTH, which is another big question in mobility, is also reduced very, very much, up to 70%. That depends where the car is rolling. We use copper-free brake pads. Some of the experiments that you are making now is coming in like Formula One cars in the future, or what is the plan? Well, yes, it actually is like that. The first on the McLaren, our partner B-Comp, they are developing all the garment for biofiber. And McLaren was the first Formula One team. They have their seat for the driver's seat, which lays in the monocoque. It's made from biofiber. Okay. Yeah. Nice. So that was a big effort. Yeah. And now this year, Formula One started with E10. Yeah. So this is the first step. But I think next year they will improve and increase the bioethanol part. Så klokken blev 15, og vi er kommet ud på gridden. Alle bilerne de står klar her bagi. Og her er det, der kører som pokalen hernede til 24 timers løbet på Nürburgring. Der står 138 biler bag os hele vejen den vej.
Lige om lidt, der kommer bilerne kørende. Det er flere måneders forberedelse for mange af de her forskellige dage, hvor de bare har gået her og ventet på det, der sker lige nu. At startfladet det går, og vi kan komme i gang med det her 24-timers race. Jeg er virkelig, virkelig spændt på at se det her. Jeg er spændt på at se, om de klasker sammen hernede i første sving. Det finder vi ud af inden for et minut. Kommer de her over lige om lidt. Prøv at se her. Ferrari er stadig. Så går der nok ikke mange sekunder, så har vi start gruppe 2 herover. Så bliver det spændende at se, hvordan Henriks bil den kommer afsted. Og det er fantastisk, altså den stemning, der er over på tribunerne herovre blandt marshals. Altså, folk de er bare klar. Der kommer til at være noget hastighedsforskel her i startgruppe 2. Fordi her har man de langsomste GT3-biler, der kører. Og så efterfølgende GT4-bilerne og de andre klasser. Så det bliver ret interessant at se, om de lynhurtigt kommer til at lægge afstand. Start igen. Utroligt nok. Og så den her TV-vest her, det, altså, hvis vi er ellers, så er vi stået derovre bag et hegn, så har vi slet ikke kunne få det hele med. De passer meget på hinanden her i starten, fordi man har ikke lyst til at ryge i første sving, når der er 24 timer at gøre godt med. Så står vi hernede ved Møllenbak. Den her hårnål. Prøv at se her. Og det er et ret fedt sving, fordi den går hele vejen rundt om her, når man står herinde i midten. Hvad så? Hvad sker der her? Jamen, vi holder hjernen af med et dæk, der med en punktering. Så det er jo en god start. Så hvad så? Hvad er status nu? Ja, vi har en mand ude med på en ATV. Okay. Da han er kommet af, han fik den humpet ned til hjernen af. Der kan du komme ud af banen. Og så vi har et par gutter afsted med en flaske, så vi kan få en løftet og en frisk hjul. Okay. Men tiden går lidt med. Ja, det er jo et trold start. Det gik jo sådan set meget godt, nu har vi så op på den ærefulde 133. plads generelt, kan jeg se. Okay. Det fede er ved det her, det er jo, at det er jo dejligt nemt fra nu af. Ja. Der er jo kun én, inden vi får set det sådan, er der kun én vej at fokusere. Det er fremad. Som I kan se, så holder Henriks bil nu herinde i boksen, og det er ikke godt, det betyder, at der er noget galt. Da den er punkteret, der er han simpelthen revet noget ledningsnet over, som er gået ud over ABS-systemet, og som er gået ud over kølesystemet. Så nu skal den holde herinde en time, og det er altså ikke sådan, man vinder racerløb. Så det er jo en frustrerende start på et 24-timers løb for sådan en som Henrik, der gerne vil ud og køre. Og det skete jo lige inden Henrik skulle køre faktisk, så Henrik han står klar et eller andet sted og til at hoppe ind i bilen. Det er jo bare en kombination af pisse, hammerne, uheld, og så lige en marginal forkert beslutning. Han skulle bare fejre en ring, faktisk skal komme ind, eller kalde op. Bare køre videre, så lang tid den ikke dropper under 1-2, så kan du godt køre videre. Det var en forkert beslutning. Så har vi Henrik inde i bilen. Det lader til, at vi snart klar til at køre igen. Det er ikke helt taget en time, som var worst case, men vi skal lige have bilen ud og køre, før vi tror på det, men Henrik er i hvert fald inde og sidde. Så han er stadig igen? Yes. Hvor langt det tog det? 30 minutter herinde, tror jeg. Max.
Det var flot arbejde. Så har vi Henrik tilbage her. Ja. Du har været i bilen endelig. Ja, det var dejligt. Var det dejligt? Ja, for pokker. Hvad så? Var det bare god racing? Kørte bilen som den skulle? Nej, det synes jeg. Jeg synes måske, der er knap så meget bid, som der var i går. Eller i forgårs hedder det jo nu i kvalifikationen. Ja. Men det er jo super fint. Selvfølgelig lidt uheld og lidt kode, lidt gul flag, lidt kode 60 og sådan noget. Men altså, gode sektortider, og jamen, alt er i grønt felt. Alt er i grønt felt. Se, ja, eller bortset fra, da vi ønsker at skifte den ledning. Det var jo fordi, at ABS'en ikke virkede, og køleblæseren til motoren ikke virker. Og det meldte en fejl på ud på første omgang. Så vi har nok ingen køleblæser. Men vandtemperaturen er mega stabil. Det gør så, når den kommer med den fejlmeddelelse, så kan jeg ikke se min omgangstid, så det var jeg nødt til lige at have for hver omgang over radio, men det går jo. Ja, ja. Så det er fint. Og du skal i bilen igen i nat først? Ja, ja. Jeg ved ikke, tidsplanen er jo skubbet lidt 2:30 eller sådan noget ser det ud til. Hvad er Niels hvorfor, hvad laver du hernede? Jamen, jeg følger Henrik Bunderslev i hans race hernede. Det er dig, der holder ham i ørnen, når han er hernede. Nej, men han skal jo have en, der kan hjælpe ham, så han ikke selv skal holde styr på, hvornår skal han sove og holde styr på væk og andet. Så skal han bare koncentrere sig om at køre, det er han pissegod til. Okay, så du er simpelthen hans højre hånd hernede, kan man godt sige. Ja, det kan man godt sige. Fans, tilskuere, hvordan har det været indtil videre til løbet? Koldt. Koldt. Hvorfor tager I til 24 timers løb på Nürburgring? Der sker noget hele tiden, og du kan se mere, end du kan til alt muligt andet også. Jo. Man kan få lov til ligesom også som tilskuer at være nær banen og bilerne. Ja, det kan du ikke mange andre sager, så det er perfekt. Og så er vi kommet lidt ud på Nordsløjfen, hvor der er sådan lidt mere løsreven stemning. Der er campingpladser hele vejen rundt om banen, og herude der er stemningen altså max gas. Det er Roskilde Festival med biler herude, og lige meget hvor man er, jamen så er der bare campingvogn, der er grill, folk hører musik, og så lige her ved siden af, der har vi Nordsløjfen, og som I kan se, helt herude i horisonten, så er faktisk del af Grand Prix-banen herude. I kan se, bilerne de kommer med lys på derude. Er ved at sænke sig over Nürburgring, og inden længe, så er det altså fuldstændig mørkt. Og så bliver det altså rigtig, rigtig interessant at se, hvad der sker. Fordi ude på Nordsløjfen, der er ikke lys på den måde. Der er det altså kun bilernes forlygter, der lyser vejen op. Så det vil sige, der er bare mørkt derude. Nogle kan lide det, andre kan ikke lide det. Henrik, som vi følger lidt, han elsker at køre i mørke, og det er faktisk her, hvor han præsterer bedst. Henrik, jeg havde egentlig ikke regnet med, at vi skulle stå her og kigge på en smadret bil her til morgen. På en 3-hjulet Cayman. Nej, det havde jeg faktisk heller ikke lige helt. Hvad er der sket? Jamen, der sker det der klokken lidt i 1 i nat, at den førende bil for hele løbet på det tidspunkt skulle overhale Christoph med en omgang. Og det går de sgu noget fejl af hinanden på, hvad side han skal omkring. Og det bevirker så, at både den ene og den anden ender i barrieren. Og slår hårdt ind med højre forhjørn, som det kan ses her. Ja. Og det ser jo sådan lidt voldsomt ud nu, men det er altså. Havde det bare været det her, havde det sådan set været til at gøre med at skifte en køler og noget hjulophæng. Du ser, der er noget hjulophæng, der er knækket af hernede. Ja. Men det er sådan set skruedele det hele. Det der i virkeligheden gør, at vi ikke kommer ud og kører igen, det skal findes heroppe i støddæmpertårnet. Okay. Hvor to ud af tre punkter simpelthen er revnet. Og det betyder, at der skal en helt ny inderskærm til. Og det er altså ikke noget, man bare lige skifter på pladsen. Nej. Så det var desværre game over før tid. Og det er mega, mega ærgerligt, fordi vores strategi har altid været, at vi skal være hurtige igennem natten. Og det var, Christoph var den mindst hurtige af os. Han havde kørt et dobbeltstint, var jo på sin sidste omgang. Så skulle Mathias have værdi for et dobbeltstint, og jeg skulle have værdi for et dobbeltstint. Og det har gjort en verden til forskel og kunne rette gevaldigt op på vores dårlige start med punktering. Så det er simpelthen bare pisse ærgerligt. Altså, ja, fordi du når kun at få et stint i bilen. Ja, ja. Ja, men altså, man kan sige, du har været hernede nogle gange. Ja. Hvor mange gange har du kørt hernede? Det er femte gang. Det er femte gang. Det er første gang, jeg udgår. Første gang, jeg udgår. Ja. Ja.
Det, men det er bare træls, altså, for det var sådan dumt til, altså, fordi man kan sige, bliver du fanget i noget, af det, der kan komme en anden en, der kører dig af, når du kommer uforskyldt lige. Det her var en af dem, der kunne, det er en begynderfejl af en, der ikke er begynder. Det kunne man have undgået, det her. Det kunne have undgået. Ja, det kunne man. Okay, jamen, så er der ikke så meget andet at repetere tilbage, end at... bedre held næste gang, eller ja, håber, eller noget det, det kan næsten ikke blive værre. Nej, det har været en dårlig omgang. Nej, det har været en træls omgang, men vi prøver igen næste år. Prøver igen næste år. Det er godt, Henrik. Tak for, at vi må følge dig. Ja, tak fordi I vil. Så er weekenden ved at være slut hernede på Nürburgring, efter Henrik han er udgået, og sådan set cirka også alle de andre danskere, der kører hernede, er udgået. Jamen, så er der ikke så meget tilbage hernede, desværre. Oplevelsen generelt, jamen den har været super fed hernede. Det er en mega fed racerbane, og stemningen er fantastisk hernede. Og så synes jeg faktisk, der er mulighed for at komme lidt tættere på bilerne her. Og der er bedre mulighed for at se noget race, end det jeg har oplevet på Le Mans. Så jeg synes egentlig, at det er en anbefaling værd at tage til 24-timers løbet på Nürburgring. Næste gang jeg skal herned, det er til Oldtimer Grand Prix til august. Her skal vi ned på noget track day, hvor at en ejer af en Porsche 911 GT3, han har lovet mig, at jeg kan komme med. Og til Oldtimer, der er generelt også super mange andre interessante, både ældre og nyere gadebiler. Der er det ikke lige så meget race, der er det mere sådan en opvisning. Så der skal vi ned på track day, og jeg skal for første gang ud på Nordsløjfen, så det glæder jeg mig super meget til. Så tusind tak for at se med på den her video. Hvis du kunne lide den, så håber jeg, at du vil give den et like. Og så håber jeg naturligvis, at du vil abonnere på min kanal, hvis du ikke allerede gør det. Tak for i dag.